men det her, det bliver mit hjem om et halvt år, det er jo så fedt, fordi det er det, man drømmer om. Altså, det er det, når du spiller på U13-14, og du bare kører op af, som jeg har gjort, så er det det her, du glæder dig til. Er det det her, du vil opnå. Det giver mig en følelse af stolthed. Og det giver mig smil på læben. Så jeg elsker at træde hernede. Forskellen på at sidde inde i talenternes omklædningsrum og sidde herinde, det er, at man skal ligesom kæmpe sig til at komme herinde, føler jeg. Og man skal ligesom kæmpe sig op i hierarkiet. Jeg har det egentlig fint med at være den mindste og have udsigten til det, fordi jeg har altid været lidt efter de andre. Så jeg er en fighter, så jeg er sikker på, at jeg nok skal komme efter det. Jeg er født meget sent på året. Så jeg har altid været en af de små, men nu er jeg er vokset. Det har hjulpet lidt på det, ikke? Troen undervejs, den har været... Det har selvfølgelig været svært for mig i dårlige perioder og sådan noget der, men der er det der, du bliver nødt til at kæmpe ekstra, og så skal det positivt nok komme. Og det må du bare blive ved med at tro på. Du kan ikke bare give op, fordi det går dårligt. Sådan er den her verden ikke. Så der er ikke noget, man gør, bare kæmpe. Viljen og man kan, hvad man vil, det har jeg fået for min far. Han har presset det ind i mig, tror jeg. Han har fortalt mig det hele tiden, og han hader at tabe. Så jeg tror, han har gjort, hvad han kunne for dem der. Jeg er meget følsom menneske, så at jeg også har det godt ude for banen, det er rigtig vigtigt for mig. Og jeg har en dejlig familie og en rigtig sød kæreste, som hjælper mig med det, som altid gør mig glad. Ja, jeg synes glæden, den har påvirket mig positivt. Jeg synes også i min hverdag har jeg kunne hjælpe flere folk sådan der måske ikke er så glade, som jeg er. Så give dem lidt af min positive energi. Det betyder ikke, at jeg er usøs. Det synes jeg i hvert fald ikke selv. Jeg er god til at skelne mellem at være på fodboldbanen og i omklædningsrummet. Forskellen er, at på fodboldbanen, der er det der, du skal blive bedre. Og der kæmper du for det, du vil opnå. Og herinde, det handler selvfølgelig om at være professionel 24-7, ikke? Men herinde, der må du også sådan slappe af og være chill. Hyg dig og høre lidt musik. Jeg tror, det gør en stor forskel, at jeg har trænet med heroppe. Fordi folk, de ved lidt, hvem jeg er. Og sådan, og det tror jeg hjælper på det, når jeg kommer op. Altså, at de ved, hvem jeg er. Jeg ser bare frem til at være her og blive en bedre fodboldspiller. Og kunne gå her hver dag og bare være stolt af at være her. Det er jo kæmpestort at skulle dele omklædningsrum med Daniel Agger. Hvis Daniel også er her efter sommerferien, kunne det give mig en masse erfaring. Fordi jeg er sikker på, at jeg kan lære en hel del af ham. Så kan jeg lure lidt af på ham. Hans lederskab. Altså, han tager ansvar, og han er leder i bagkæden, og man kan se, at han styrer hele holdet. Og det er noget af det, jeg mangler i dag, så det vil jeg rigtig gerne være.